jeg vil jo starte med at sige meget stort tillykke med de første 20 år. Og så stille dig sådan et lidt stort spørgsmål, overordnet spørgsmål. Er du tilfreds? Ja, det er jeg. Det må jeg da sige. Jeg er da overvældet. Det er sådan, man må knibe sig i armen og tænke, jamen er det virkelig os? Ja. Og det kan jeg jo se, det er det så. Ja, jamen man må undre sig i det daglige. Men vi har jo den lykke, at det vi har udviklet os til salg, det vil folk gerne bruge. Og så hænger det fint sammen jo. Det er jo nemlig det gør. Ja. Og hvis nu vi spoler tilbage til den gang, hvor du ikke vidste, at du skulle sidde her og holde 20 års jubilæum, hvad var det så, der startede det hele? Jamen, forhistorien er jo, at jeg havde jo været med til at starte et andet firma, hvor vi lavede elektromedicinsk udstyr, og først og fremmest en ultralydsscanner, som var første gang verden så en maskine, der kunne se detaljer inde i huden. Og den var i første omgang alene tiltænkt at kigge på modermærker og forskellige kræfttyper i huden. Men for at man kan se et billede af en kræfttype og forstå det, så er man nødt til at vide, hvordan ser en rask hud ud. Så efterhånden, som vi fik kig på rask hud, så opdagede vi jo, at rask hud kan se ud på 1000 forskellige måder. Og det ser vidt forskelligt ud, om man kigger på en ung hud eller en gammel hud, eller en hud, der tager skade af solen, eller en, der netop har fået solen, men som tåler den. Og det gjorde jo, at som tiden gik, og ja, man kan egentlig sige, at det at sælge scanner, det blev efterhånden en passion, men flere og flere fik øjnene op for, at den også kunne bruges på rask hud. Og ja, og så endte det jo med, at nogle af de store spillere på kosmetikmarkedet begyndte at invitere mig til at se, til at vise dem, hvad kan de her maskiner. Og på den måde så oplevede jeg egentlig, når jeg var ude og præsentere scanneren hos de store verdensfirmaer, at de ville aldrig dele med mig. De ville aldrig dele viden med mig, men jeg skulle fortælle alt, hvad jeg vidste om, hvad man kunne se med scanneren til dem, men til gengæld ville jeg fik aldrig noget igen, hvad de ønskede at se. Og det førte så til, at jeg fik sådan en frustration, som måske er karakteristisk for mig, at så gør vi det selv. Når de ikke vil. Alle de idéer, jeg nu går med, og med alle de søde og dygtige hudlæger, jeg har lært at kende, som har fyldt mig med gode idéer. Hvis ikke der er nogen, der vil tage imod dem, så må vi lave det selv. Og jeg vil sige, det er jo ikke sådan kun de store internationale firmaer, som var meget interesserede i din maskine. Jeg skal måske lige sige, første gang jeg mødte Flemming, det var fordi han var gæst i Godmorgen Danmark for 10-12 år siden, tror jeg, hvor du var inde med din scanner, og jeg kan bare sige, jeg og samtlige andre damer på den produktion, fordi vi var så, og du var så sød jo at scanne os i den ene tænding og den anden tænding, og alle havde sådan en fin hud, sagde Flemming. Og vi var så glade for hans besøg. Så det kan jeg faktisk godt forstå. Altså det er virkelig på alle niveauer kan. Det den maskine viser er jo noget, som alle er interesseret i at vide noget om. Det er rigtigt. Og det der så egentlig også var sjælen i det, det var jo, at jeg synes, det var en stor skam, at der går så mange rundt med dårlig hud, og de ved ikke, at man faktisk godt kan gøre noget godt for den hud, de har. Og derfor, Flemming, så besluttede du jo så, hvorfor ikke lave en creme, som også kan afhjælpe. Ja. Og du var jo ikke alene om det her. Fordi hvis nu vi spoler tiden... Ja, du tager luft ind til at sige noget, men det skal du ikke. Fordi nu skal vi nemlig lige dvæle en lille smule ved din kone, Margit. Ja. Hun var på det tidspunkt selvstændig virksomhedsejer af en sæbefabrik, og jeres børn var små. Og I startede jo virkelig helt hernede, som man skal. Tænker jeg, hvis noget skal vokse og blive en meget stor succes, så skal det faktisk have lov til at vokse langsomt frem. Og Margit, hun vil nu fortælle på bånd her lidt om, hvordan det var både at være småbørnsforældre og samtidig sådan meget håbefulde creme-entreprenører i Hadsund. Det kommer her. Okay. Vi sad jo tit herhjemme og drømte om, at vi kunne prøve at arbejde lidt sammen. Det kunne vi ikke lige gøre med rengøringsmidler og ultralydsscanner. Det var nu mest Flemming, der havde en idé om, at han godt kunne tænke sig at lave nogle hudplejeprodukter, som var særligt skånsomme over for folk. Det synes jeg var en god idé. Det kunne vi da sagtens finde ud af. Men det var jo et problem, for vi havde jo travlt om dagen. Flemming med sit arbejde, og jeg med mit.
Og da vi begge to stod som virksomhedsledere, så var der nok at se til, og vi havde så også 3 børn, vi skulle hjem og have med at gøre. Men jeg var ikke så meget for at involvere mine medarbejdere i det ude på Sirena, så vi tænkte, vi kan lave det bare hjemme i køkkenet. Så vi havde et problem med at få dem til at blive til creme. Vi kunne godt lave sådan en suppe, og vi stod og kiggede ned i de her røregryder og sagde, jo, nu kommer den stivner. Men nej, det gjorde den ikke. Det duede bare ikke, og så var vi inde og læse noget mere, og vi brugte virkelig meget energi på det mange aftener. Lige pludselig en skønne dag, så stod vi faktisk med en creme i hånden og tænkte, hvad i alverden gør vi nu? Altså, det kostede jo mange penge, det her, ikke? Og vi havde jo ikke så mange penge dengang, og vi havde jo også snakket meget med vores børn om, at det kræver noget energi og noget tid af hele familien her. Det synes de, det lød rigtig spændende. Og vi havde også snakket om, at det koster mange penge, så vi skulle også spare lidt. Vi foreslog så, at de kunne gå lidt ned i lommepenge, og det var de enige i, og det ville de gerne. Vores ene søn, han kom så med det forslag, han havde lagt mærke til, at vi smed rigtig meget kaffe ud, for vi drak aldrig op. Så han foreslog, at vi købte nogle mindre kopper, fordi så kunne vi spare lidt penge der. Og så købe udstyr til vores cremeproduktion. Det kom nu ikke på banen, men altså, tanken var jo god. Men der var også mange sjove, spændende stunder. Det var ikke kun hårdt arbejde, og det var jo fantastisk, når noget lykkedes. Og vi jublede jo virkelig meget sammen med børnene, når vi holdt små fester og sådan noget, ikke? Efter Bouté blev startet, så skulle vi jo fortælle omverdenen om det, og jeg tror da ikke, der var mange, der spåede os nogen særlig stor chance, at vi skulle komme med nogle cremer, altså vi sad og lavede her i Hadsund. Det tror jeg bestemt ikke. Altså det har vi måttet høre mange gange, at nu. Men det kunne da være spændende, hvis det lykkedes. Og Flemming, lykkedes, det gjorde det jo virkelig. Den tid, som Margit taler om her, hvordan husker du den? Jeg husker den som noget af det bedste, fordi vi var jo fulde af ungdom og energi og optimisme. Og ja, vi har det jo begge to sådan, at når der var nogen, der mente, det kunne vi ikke, så var vi jo nødt til at gøre det. Det er meget sejt faktisk, ikke? Ja, og det er jo dejligt, at man så også er heldig, sådan at det lykkes. For det kunne jo var der ikke på noget tidspunkt, hvor I var ved at give op og tænkte, det er altså kun suppe, vi bliver ved med at røre sammen? Nej, jeg husker det som, at vi tog faktisk 75 nætter i træk, inden det lykkedes. Hold da op. Men det var jo så fordi, det er sådan, at når man laver cremer på den måde, som vi nu gør dem i dag, det kan du ikke læse dig til. Det er sådan med emulsioner, som cremer jo er, at de har en djævelsk evne til at kan huske alt, hvad der er sket tidligere. Jeg kan give det billede, at hvis du pisker flødeskum, så ved du godt, at hvis du stopper for sent, så er for sent. Du kan ikke lave det, du kan ikke føre det tilbage. Nej. Og sådan er det også med mange af de emulsioner, vi laver. Og alt det der, det kan man ikke læse sig til, det kan man kun eksperimentere sig til. Og det gjorde vi så. Ja, og så var det jo faktisk også sådan, at der kom noget, altså et meget heldigt japansk tilfælde ind over. Kan man ikke godt sige det som... Jo, det kan man. Hvad er historien bag? For det, der er jo noget Japan blandet ind i jeres produkt. Ja, historien er jo den, at på et tidspunkt, så befinder jeg mig i et indrigsfly i Japan, hvor jeg sidder sammen med vores instrumentdistributører i Japan og skal flyve fra Tokyo et eller andet sted i Japan. Og så ser makkeren der, at jeg kigger i Inflight Magazine længe på en bestemt artikel, og så siger han, hvorfor kigger du i den? Du kan jo ikke læse japansk. Nej, siger jeg, men jeg kan da se billederne. Nå, jamen hvorfor skal du se dem? Det er jo en kosmetikfabrik, og du laver jo ikke kosmetik. Og så fortalte jeg ham, nej, det gør jeg ikke, men det gør jeg snart. Siger han, jamen, det var da spændende. Kunne du godt få lyst til at besøge den der virksomhed? Ja, det kunne være spændende. Nå, men så gør vi det i morgen. Fordi ham, der ejer den, ham har jeg kendt siden vi gik i børnehave sammen. Og næste morgen stod vi hen ved den der fabrik, og hvor der var en hærskare af dygtige mennesker og farmaceuter, som fortalte mig en hel masse tricks, hvordan man får ting til at trænge dybt ned i huden. Og den hemmelighed, de delte med mig, var, at man skulle tage og bygge sine cremer på noget olie, der kom fra hajerne i Stillehavet, the Pacific Ocean. Det gjorde de nemlig. Og det synes jeg lød rigtig godt, og jeg har siden fået videre af dermatologer, at det er et godt valg, fordi den olie er netop en del af vores humane oliebehov. Men ideen var alligevel ikke så god, fordi her i Europa og i USA, der kan vi ikke slå hajer ihjel, sådan af den grund. Nej.
Men kom du så hjem til markedet og sagde, nu skal du høre, jeg sad i en flyver, og pludselig stod jeg på en fabrik, og nu skal vi have fat i noget hajolie? Nej. Vi var enige om, at den politiske skade, det ville gøre, den kunne vi ikke løfte. Men jeg talte med nogle af mine venner inden for dermatologien, de sagde, ja, det er rigtigt nok, og det er der mange, der ved, men det har blevet forladt, fordi man kan ikke udrydde hajerne. Men lige i det samme kom der så et nyt produkt på banen. Der var en spansk virksomhed, der opfandt en metode til at udvinde skvalan, som det jo er, den her olie, vi taler om, udvinde den af oliven, som man havde i nærheden af den fabrik i Spanien. Så fantastisk. Det blev sådan set stillet for vores fødder. Lige på det tidspunkt, hvor vi tænker, nej, det kan vi ikke bruge, og det er så frygteligt, fordi det er det allerbedste. Jamen, det er jo lige der. Fantastisk. Ja, og siden nu er der så rigtig mange, der bruger det, men jeg synes, vi er dygtige til det. Jeg synes det samme, Flemming. Og nu har du i virkeligheden løftet sløret lidt af det, når man kigger på jeres titel. Men var det faktisk, kom du også hjem ud over med den hemmelighed, de havde delt med dig, kom du så også hjem med navnet Bouté Pacifique fra den japanske Ja, der var fabrik? egentlig, jamen, da vi så skulle til at markedsføre, så skulle det jo have et navn. Og I ved jo, at vi kommer fra byen Hadsund, og Hadsund-cremen skulle det jo nok ikke hedde. Det kunne godt hedde markedscreme, men jeg synes alligevel, at det skulle have et vist internationalt snit. Ja. Og så i mellemtiden, på grund af alle mine rejser med scanner, så havde jeg jo lært nogle mennesker at kende fra den kosmetiske verden, så vi havde sådan en fokusgruppe, som bestod af en fra San Francisco, og en fra Helsinki, og en fra Singapore var det. Og så lavede vi sådan en brainstorming, og det endte så med, at vi blev enige om, at det skulle hedde Skønhed fra Stillehavet. Fordi amerikanerne sagde, at det skal være fransk, og jeg sagde, at det skal sige et eller andet fornuftigt, og det kunne jo så være Pacific, jamen olieideen fra The Pacific Ocean, så det kom til at hedde Bouté Pacifique. Og det er jo, altså, jeg kan huske, da vi to mødtes første gang, så tænkte jeg troede nemlig, det var et stort internationalt firma, og så sagde du, vi er fra Hadsund, og så tænkte jeg bare, det er et godt navn, det der. Jamen, tusind tak. Det har jo voldt os nogle problemer, men det har det da, fordi folk har meget ofte tøvet med at udtale det. Men vi har været så heldige at have en hel del reklame bundet op omkring vores blå låg, vi har på vores emballager. Så mange kunder har købt vores cremer ind ved at bede om den med det blå låg. Tak. Ja, og det er jo godt. Men på den anden side, så skal et navn jo også have, det må gerne have lidt mystik over sig. Ja. Et eller andet, der er lidt særligt. Svung. Det har noget svung, noget elegance, tænker jeg, over sig. Ja, det er rigtigt. Og nu siger du det blå låg, og det er jo sådan en del af designet. Ja. Fordi der er jo også en historie bag den måde, I har udformet det har du ret i. emballagen på, jo. Og teksten. Vil du gerne høre den? Ja, det vil jeg faktisk rigtig gerne. Ja, se, vi havde jo egentlig fået lavet et design fra en dansk designer med mange ID-priser bag sig, og jeg synes også, at det var helt fint. Men jeg havde også været så heldig at komme i kontakt med nogle amerikanere, som var på højeste niveau inden for kosmetikbranchen i USA. Og derfor så befinder jeg mig pludselig hjemme privat hos vicepræsidenten for Chanel i USA. Tim Doran hedder den utrolig flinke og dygtige mand. Bor han pænt egentlig? Ja, han bor højt og pænt udsigt også, og pæne ting har han på hylden. Ja. Men det er rigtigt, men der var jeg så inviteret som gæst. Ja, som sagt. Ja, og det var jeg så, det var jeg glad for. Og så skulle jeg så vise ham det her jo, for at høre, om det kunne falde i smag. Og jamen, da han jo er en flink mand, så havde han lidt svært ved at sige det, han tænkte. Men jeg kunne se, at han lavede op til at sige noget, der ikke var så godt. Okay. Så han nøjes med at spørge, jamen skal det her sælges i USA? Ja, det var jo meningen. Sagde han, Så rejste han sig og gik hen og tog telefonen og ringede til en person, Howard hed han, og sagde, ved du hvad, Howard, jeg har besøg af en god ven fra Danmark. Ham må du meget gerne tage pænt imod, når han når om et kvarter banker på din dør, for jeg stopper ham i en taxa nu.
Og sådan gik det til, at jeg befandt mig på Madison Avenue og i verdens førende designfirma og kom ind til Howard Shannon der, som jeg kan se det for mig, at det var et lokale, ikke så stort som det her, men et kæmpe kontor, hvor han sad på sådan et amerikansk valnødebord med cowboystøvlerne på bordet. Selvfølgelig. Og de kom ikke ned, fordi jeg kom ind i lokalet. Så siger han, nå, det er dig, der hedder Flemming, ja. Må jeg høre din historie? Hvad er du for en? Og det fortalte jeg så. Alt det der med scanneren og hele muligheden. Så sagde han, nå, jamen det er en god historie. Jeg vil godt hjælpe dig. Og så tog han telefonen og ringede efter chefdesigneren. Og en måned senere, der fik vi et totalt designprogram lagt på bordet. Fantastisk. For $10,000. Det... Ja, men det er jo fordi, det var jo en gave til en anden person formidlet igennem mig. Forstår du det? Nej. Nej. Jeg prøver bare at se ud, som om jeg forstod det der. Ha. Nej, men Tim Duran, han er jo en mand, der har mange ting, han skal købe. Og hvis han nu skal købe noget design, og det gør han en gang imellem, og det er stort tal. Og du skal forestille dig i det her showroom, som de havde hos Shannon, der var alle de store mærker fra gulv til loft. Det var som et eventyr at træde ind i kosmetikkens mekka. Det hele var der. Og selvfølgelig også Chanel. Så derfor så var det var en god idé for Shannon at gøre Tim Duran en tjeneste. Og den var jeg så involveret i på den her vidunderlige måde. Og grunden til, at vi så... Ja, en af grundene til, at vi så fik noget mod til at markedsføre, det var, at nu ved vi, at det her det er lavet af de bedste. Det der er udvendigt. Ja. Og vi ved også, at det er lavet af det bedste indvendigt. For det har vi nemlig selv lavet. Prøv at høre, så kan man jo ikke ønske sig noget bedre, faktisk. Nej, forstår du det? Man kunne godt krybe lidt, hvis man kommer som nystartet firma fra en landsby, og så tror vi skal spise kirsebær med de store. Men på den vi blev lavet op til at sige, jamen hurra, ja, de er dygtige, men det er vi også. Prøv nu lige de cremmer her og se, hvordan det går. Men jeg tænker alligevel bare på, Flemming, så kommer du gående ind direkte fra Hadsund, og så møder du japanere, der vil dele en hemmelighed med dig, og vicedirektøren hos Chanel, og topdesigneren på Madison Avenue. Altså, hvad er det, du gør? Altså, de vil alle sammen gerne hjælpe dig. Og hvad er det, du kan? Ja, det er et tarveligt spørgsmål at stille dig selv. Jeg ved det godt. Ja, men det kan jeg spørge dig om. Lige nu, der hjælper du mig. Men jeg ved ikke, nu skal jeg nok svare ordentligt på det. Jamen, jeg tror jo bare, at på en eller anden måde, så siger jeg noget, som interesserer folk, når vi taler fagligt. Og var der så nogen af dem, der sagde, okay, du lægger 10.000, men vi vil også have en tjeneste af dig, eller du skal gøre noget for os, eller var det ligesom... Var der andet, du skulle stille op med? Nej, ikke sådan udtrykt på den måde, men det var jo oplagt, at min japanske ven, som tager mig i hånden og fører mig hen til kammeratens fabrik, at han havde jo så til gengæld en forventning om, at han skulle sælge vores cremer i Japan. Og det havde han da ret i. Og damen fra San Francisco, som jo var personlig nær ven med Tim Duran, var jo netop indsat i rollen som den kommende distributør i USA. Så det har jo, som du skitserer, været noget for noget. Men det har jo ikke været sådan, at det har kun været sådan på venskabelig basis, sådan det faldt naturligt. Sådan at alle var interesserede i at hjælpe hinanden med at få det til at lykkes. Jeg tænker også bare, at du har været god til både sådan at finde rigtig gode samarbejdspartnere og få en god relation til dem. En af dem, det er Uffe Gede. Ja. Som er hudlæge, og efterhånden også en ven gennem mange år. Ja. Og han har jo, virkelig hjulpet jeres produkt på vej. Ja. Og han kan desværre ikke være her i aften. Nej. Men vi har ham på bånd, så han kommer her. Det lyder godt. I 2002, mens jeg arbejder på min hudklinik, jeg er uddannet som speciallæge i hudsygdomme, kommer Flemming op på vores klinik, og så får vi egentlig en snak omkring de her cremer. Og så siger Flemming noget meget centralt til mig. Han siger, at det er jo vigtigt, at man optimerer huden. Får huden det bedre, så får man ofte færre hudsygdomme, plus de hudsygdomme, man som i øvrigt kan have, de bliver egentlig mere afdæmpede.
Og samtidig så siger Flemming så, at han har udviklet nogle særlige A-vitaminer. Så begynder vi at arbejde med de her A-vitaminer, og så opdager jeg, at A-vitaminet har den effekt, at de virker forebyggende over for solinduceret hudkræft. Alle disse aspekter medfører så, at jeg får et rigtig godt samarbejde med Poté Pacific, og så gik vi i gang med at føre det ind på klinikken, og jeg begyndte jo at lave ultralydsundersøgelser, hvor vi mere objektivt kunne se effekterne af disse behandlinger. Da vi begynder at sælge de her cremer på min hudklinik, så skaber det jo en meget stor modstand, og ender så med, at hudlægernes organisation sender mig et brev, hvor de meddeler mig, at man kan ikke tillade sig i en speciallægeklinik at sælge disse ting. Det er for kommercielt. Man skal koncentrere sig omkring selve hudsygdommene. Da jeg fik det her brev fra min organisation, så begyndte knæene lidt at ryste under mig, fordi det er ikke rart at blive uleset blandt sine nærmeste. Men jeg kunne jo se effekterne, og Flemmings entusiasme har jo smittet, så jeg holdt fast i det, og så ved at kæmpe kampen, så fik vi jo langsomt vendt skuden. Det, der har betydet så meget, især inden for min verden, den dermatologiske, altså det med hudsygdomme i henseende til Poté Pacific, det er jo primært, at vi bruger deres kosmetiske cremer, for de har altså en meget stor effekt, og A-vitaminet har haft en stor effekt på den måde, at vi kan gå ind og forebygge disse solinducerede former for hudkræft. Og jeg håber, at Poté Pacific kan fortsætte samarbejde med hudlægerne, for det er positivt for alle, og især for vores patienter. Altså, jeg tænker, at han er jo en modig mand, ikke også? Og han har stået der i strid modvind, og han er blevet stående, og det er klart, det betyder jo virkelig noget, at der er en hudlæge, der går ind og sætter hele sin ekspertise bag. Hvad betyder det her samarbejde for jer? Ja, det har betydet rigtig, rigtig meget, fordi at da han gjorde det her fund, så kom det på forsiden af en lokalavis. Og det gjorde, at især i Aalborg, og måske endda mest i Salling, det ved Annette, der sidder lige der, at det gav køer langt ud på gaden. Det var virkelig vildt. Men det er jo en egenskab ved et kosmetisk produkt, som det ikke må blive markedsført med. Men det gjorde jo ikke noget, for folk vidste det jo. De gik jo fra mund til mund, og Kræftens Bekæmpelse var så venlige at skrive det på deres hjemmeside. Så det gav os et tigerspring fremad i omsætning. Og i kraft af, at det gjorde det, så fik vi råd til at bruge endnu flere penge på udvikling. Så Uffe Geder har været virkelig en god spiller. Ja. Også fordi han er så parat til at lytte til nye idéer. Og så tror jeg måske, at han har et ekstra lille kig, fordi han også har læst det farmaceut en gang. Så han er interesseret på ingrediensniveau. Ja. Ja. Og så beundrer jeg ham i grunden, fordi at han jo ikke viger, selvom der kommer nogen og kommer med alle mulige trusler. Ja, siger han, det er godt med dem, men jeg ved jo, hvad jeg har set. Ja, men det er altid dejligt, når der er nogen, der vil stå last og bræst. Og nu vil jeg bare lige fortælle jer her, hvad jeg også lige fortalt Flemming og Margit nedenunder lidt tidligere. Jeg var i Matas i sidste uge, for jeg skulle have sådan en solcreme til ansigtet. Det skal man jo. Og så går vi hen og stiller os foran den der hylde med alle mulige ansigtssolcremer. Og der står jeres jo og lyser så smukt op i den gule emballage. Og så siger han, det er jo Poté Pacific, siger jeg så. Og så siger ekspedienten der, ja, og dem er der jo, man ved jo, så er det jo i orden, der er jo ikke noget dårligt i deres ting, det er jo bare i orden. Ja tak, sagde jeg så, den napper jeg. Så det vil jeg bare lige fortælle jer, det er jo dejligt, når der står, altså den yngste assistent i Matas, og hun har også lært lektien. Ja, siger det bare. Ja, men det er jo dejligt at høre. Ja. Altså nu har vi hørt om, hvad det gør udenpå. Har det også en helende effekt sådan inde i jeres creme? Tænker du på den psykologiske faktor? Nej. Nej, men den kan vi jo næsten ikke undgå at minde noget om. Fordi det betyder jo noget, at man føler sig parat. Men tænker du på kosttilskud?
Det er fordi, du ved godt, hvad det er for en historie, du skal sige nu, Flemming. Gør jeg det? Det er den med smør på lægget. Nå. Kan du huske, Flemming, der var en dag, hvor I havde stillet noget creme ind i køleskabet? Ja, det kan jeg. Ja, det var jo Torben og jeg. Nå, den er der nogen hernede, der siger. Ja, det kan jeg, fordi vi går jo og laver alle mulige eksperimenter. Ja. Og blandt andet har Torben og jeg, Torben Pedersen, som er vores gode ansatte, og jeg, vi har lavet et mix af en creme, som havde fået samme farve som hummersovs. Og de medarbejdere, vi har, de har jo en storslået appetit. Det ser jeg tit. Og en dag, Torben, når jeg kom ud i kantinen, der griber vi det mere og er ved at spise cremen. Fordi når det stod i køleskabet, så måtte det jo være, fordi det var til fri afbenyttelse. Men de undrede sig godt nok over, at det smagte sådan lidt sært. Men ingen blev syge. Ja, så det var en meget, meget sjov hændelse, og vi har så lært, at vi skal ikke stille noget i køleskabet mere. Men det er i hvert fald ikke giftigt. Det er Nej, der sker ikke noget. Jeg tror måske, man skal lade være. Men det smager højst lidt sært. Ja, men det var meget sjovt. Vi skal jo fortsætte, sådan kan man sige, det næste kapitel. Ja. Og det handler jo blandt andet om mange af de skønne medarbejdere, som sidder her. Fordi selvom du er en både dygtig og arbejdsom mand, og din kone er dito kvinde, så har I jo ikke gjort det alene. Altså, I er jo oppe på cirka 80 medarbejdere på Bouté Pacific, GM Pack. Ja. Hvis du skal karakterisere jeres medarbejdere, hvordan er de så? Så er det en stor samling ildsjæle, som jeg tror for mange vedkommende er kommet til os, fordi de har mærket, at vi har den der passion for at hjælpe folk. Og det er rygtet ude i den branche, så flere af vores sælgere har jo meldt sig at sige, at næste gang der er job ledig, så vil vi gerne tage os i betragtning, for vi kan lide den måde, I ser tingene på, og vi tror på jeres produkter. Og jeg vil sige om dem, at det er nogle mennesker, som giver den noget ekstra, og vi kan bede dem om at styre i bestemte retninger, og det kører bare på skinner, vil jeg sige. Og det husker I lige til næste lønforhandling. Vi har alle sammen hørt dig sige det, Flemming. Men der er jo ingen tvivl om, at I har rigtig gode medarbejdere. Du har også fortalt mig det i alle de år, jeg har kendt dig. Og det er jo også jer, der skal fejres her i aften. Og mange af dem, mange af jer, der er her, rejser jo land og rige rundt for sådan at udbrede det gode budskab om Bouté Pacific. Blandt andet Gitte, som nu her vil fortælle, hvordan det er at være ansat og sælge de her produkter. Kommer her. Okay. Jeg har aldrig nogensinde ville lægge hovedet på blokken for noget som helst andet, men jeg tror ikke, der er nogen, der laver bedre creme end det her. Altså, jeg har en tro på, at det findes ikke bedre. Og jeg har solgt verdens dyreste creme. En af de oplevelser, jeg har haft med Bouté Pacific, som betyder allermest for mig, jamen det er jo mit møde med Willy. En lidt ældre herre, jeg møder op i Salling Aalborg. Og vi lige sidder på en bænk, og han sidder og klør sådan lidt på hans skinneben. Og så tænker jeg, han må have noget med hans hud, så jeg sætter mig over ved siden af ham. Og vi falder i snak. Og så trækker han sådan op i hans bukser, og så kan jeg se, at han har fodboldstrømper på. Og så siger han til mig, det har han simpelthen, fordi hans hud på hans ben altid klør. Og den er simpelthen så tynd. Og så siger jeg, Willy, prøv lige denne her body lotion. Så kommer han tilbage med hans kone en times tid senere, og så siger han, at han kan simpelthen mærke, at den body lotion, den har gjort en forskel for ham. Og Willy bliver en del af vores familie på den måde, at det gør jo en kæmpe forskel for ham. Så han får jo en øget livskvalitet, får lyst til at gå i shorts igen, jamen liver op. Altså det er jo sådan, at han tager hans børnebørn med ind og hilser på mig inde i Salling, og han har hans kone og hans datter med hernede. Jamen jeg er da heldig, at jeg sælger noget, som har gjort, at jeg har fået en anden Bouté-familie, som er nogle glade kunder. Og det er jo også det, der er i det her. Man kan jo aldrig nogensinde få nok af gode oplevelser. Det er derfor, vi bliver ved. Det er jo også derfor, at jeg synes jo, med hånden på hjertet, at det er skamligt, at der stadigvæk er nogen, der ikke kender Bouté. Det er jo helt klart vores mission her i Bouté-familien at få vaccineret så mange som overhovedet muligt med det her blå blod. Det kan gøre en forskel. Altså, der er en grund til, at jeg i mange år gik med en badge på, hvor der står, jeg sælger verdens bedste creme.
Og det gjorde jeg jo, fordi at det er jeg sikker på, at jeg gør. Og så var det sådan meget sjovt med de der reaktioner, der kom på det. Fordi nogen de sagde, ja, hurra, det siger alle, at de gør. Og så kunne jeg jo kigge på dem og sige, nå, jeg kan høre, at du ikke bruger Bouté. Altså Flemming, det er jo virkelig en dedikeret medarbejder. Ja. Er det egentlig sådan, at alle dine medarbejdere bruger Bouté Pacific? Ja, det ved jeg faktisk ikke, for der er ikke noget tvang. Men hvis de har et hudproblem, så er jeg sikker på, at så gør de det. Vi har selvfølgelig også nogle personaleordninger, så det er lidt nemmere at komme til. Nå, det synes jeg lyder... Kan man blive ansat på sådan en freelance-basis hos jer? Kunne jeg godt tænke mig at vide. Det kan da godt være. Altså det Gitte, hun fortæller her, når hun fortæller om Willy. Hvad betyder det for dig, at der er en mand, der jo nærmest, altså pludselig går han i shorts og med bare ben og kommer med sine børnebørn og... Jamen det er jo det hele værd, fordi passionen er jo, at vi gerne vil give menneskene et bedre liv, hvis de har et problem, de slår sig med. Og det har mange jo. Jeg vil sige, da jeg kom fra mit tidligere, eller det forrige job igen, hvor vi lavede hjernescanner, der havde jeg den opfattelse, at de sygdomme, man kunne have i hjernen, det var da de mest forfærdelige, man kunne forestille sig. Og der kom jo patienter, som når vi scannede dem, kunne se, at de ikke ville leve ret længe. Men jeg vil sige, at efter jeg har fået set, hvad hudsygdomme kan gøre, så er det meget ofte værre, for der er mange af dem, der er livsfarlige, men fælles for dem er, at andre kan se dem. Og det gør jo, at man kan ikke sådan gemme sig. Nej. Og det er skrækkeligt, at når man ikke synes, at man ser ordentligt ud. Ja. Jeg siger ikke, at man skal være gudesmuk. Jeg siger bare, at man skal se ordentligt ud. Ja. Og i virkeligheden ligne alle andre. Og gør man ikke det, så har man et kors at bære. Og det gør man tit i stilhed, men det giver et dårligt liv. Det er det, der er vores passion. Vi vil give dem et bedre liv. Og det tak. Og der vil jeg sige, det er vi fælles om i hele firmaet. Den passion har vi alle sammen, og Gitte er rigtig god til at fortælle om det og beskrive, hvordan det er, vi er. Det er sådan, vi er. Og jeg tænker også, der er jo ikke nogen tvivl om, at I har mange sådan både store og små oplevelser i firmaet. Hvis du sådan skal sige, det største, I har oplevet, altså sådan, hvad er så det? Jamen, den første rigtig store oplevelse, jeg ved ikke, om det er den rigtige at nævne her, men det var en håndboldpige, som havde psoriasis op og ned af benene, og havde ikke fundet noget, og heller ikke ved lægerne, som hjalp hende. Så begyndte hun at bruge vores produkter, og så kom hun og sagde, med tårerne trillende ned ad kinderne, at nu kunne hun spille i kortbukser, ligesom de andre piger. Ja, det er dybt rørende at høre sådan noget, fordi det betyder jo alt for sådan en bitte pige. Ja. Jeg kan huske, da jeg var oppe og besøge jeres fabrik, og blev vist rundt og så, alle jeres lange gange og alt, altså hele det der maskineri, der kører derop, så fortalte du, og du var ret stolt, Flemming. Det var en af de historier, der kom rimelig hurtigt. Det var, at dronningen havde været der. Ja, det er rigtigt. Og så spurgte jeg selvfølgelig, hvordan endte hun hos jer? Altså, hvordan kommer dronningen lige forbi Hadsund og ender? Jeg forstår ikke din undren. Nej, det var også uforskammet. Undskyld. Nej, men sandheden om det er... Det er meget bekendt, tager dronningen ikke ret tit på virksomhedsbesøg, sådan på den facon. Jo, det er dronningen tit på sommertogterne. Nå, er hun godt nok det? Ja, det er hun. Nå, var det i forbindelse med et sommertogt, hun var det var det. Nå, okay. Hun var så gæst i vores kommune, og borgmesteren der kendte noget til vores virksomhed og tænkte, at dronningen, hun er jo en dronning, men indeni er det jo en lille pige. Ja. Og hun er også bare en dame. Ja, selvfølgelig er hun det. Ja. Og måske kunne det være sjovere, end at se et plejehjem, for dem har hun altså set mange af. Jeg tror, en meget god vurdering. Ja. Og det vil sige, at hvis jeg må fortælle om det,
at da dronningen trådte ud af bilen, så kunne man mærke, at hun var fantastisk veloplagt og glædede sig til det. Og hvordan kunne du mærke det? Altså... Jamen, jeg kunne mærke, at hun kom jo med rank holdning og store skridt og smilende hænder og sagde goddag og var klar til at blive vist rundt. Hun var selvfølgelig briefet over, hvad det sådan cirka var. Og hofmarskalen havde også givet mig lov til at spørge, om dronningen kunne tænke sig at blive ultralydsscannet. Med en lille tip om, at hvis jeg nu kunne mærke, at det brød hun sig ikke om, så skulle jeg så skynde mig at skifte emne. Men jeg sagde jo til dronningen der på rundvisningen, at normalt så byder vi jo vores gæster ind og tilbyder dem en scanning af huden, så de kan se, hvordan huden har det. Det vil jeg gerne. Ej, du skulle scanne dronningen. Jamen, vi var jo en del mennesker inde i lokalet, hvor den scanner stod den pågældende dag, og så gjorde hun sådan en lille elegant håndbevægelse. Cirka sådan her. Og det betød så, at alle dem, der kender hende, så skyndte de sig ud. På nær en hofdame, eller måske chaperone, om du vil. Og så scannede jeg dronningens arm og forklarede, hvad vi så på skærmen, og jeg spurgte så, om det også var interessant at prøve at kigge i ansigtshuden, for det er normalt det næste skridt, vi tager. Jamen, det ville jeg gerne. Og det når du startede helt langsomt? Jamen, det var fordi, at jeg vil jo heller ikke være for intim. Nej. Så det kan det hurtigt blive jo. Det er klart. Ja. Men en dronning er jo en dronning, så der er lidt ekstra. Ja. Men hun vil gerne scannes i tændingen, og så talte vi lidt om, hvad vi så der. Og så vil jeg, jeg for god ordens skyld lige fortælle, at jeg sletter de her billeder lige nu. Men det behøver jeg ikke. Nå. Men det gør jeg nu altså alligevel. Nå. Men vil du ikke sige, hvad du så? Eller må du sige det? Nej. Det synes jeg er en privat sag for dronningen og mig. Ja. Men dronningen er en statlig dame, og det var en ganske morsom oplevelse for alle os, fordi vi havde jo fået lov at være til stede, mange af os. Og nogle af vores super gode piger havde jo fået lov til at være statister og lå jo på lejre. og der var blandt andet en, som skulle forestille at have en laserbehandling. Det betød, at hun ikke måtte åbne øjnene, for det må man ikke under laserbehandlinger. Og en anden lå sådan, hun kun kunne se dronningen ved at dreje øjnene, så meget hun havde ondt i øjnene i 3 dage. Og sådan havde vi rigtig meget sjov af det. Og er det sådan, når dronningen kommer, altså bliver I så alle sammen instrueret i, hvordan man nejer og nikker og bukker og siger de og deres kongelige højhed? Og... Ja, jo, også det. Men mere sådan, politiet kom jo og så efter, at for det første om de mennesker, der skulle være til stede, hvorfor skulle de være det, og hvem er det nu, de er, og kigge rundt på nabohusene, kan der ske noget her, og der kom bombehunde og ledte efter, om der var nogle ulykker der. Så det var faktisk en stor oplevelse. Det kan jeg godt forstå. Ja. Jeg kan huske noget, du fortalte mig, da vi gik rundt op. Det var, da hun var blevet vist rundt og var blevet scannet og sådan noget. Så skulle hun skrive i gæstebog, men hun havde lidt svært ved at koncentrere sig. Ja, det er en meget sød scene, og det er egentlig den, der gør, at jeg siger, at inde i selv en dronning er der en lille pige. Og nu driller jeg så kvindekøn lidt, fordi som dronningen sidder og skal skrive i vores gæstebog, på en meget fin stol i øvrigt, så har vi købt en hundedyr kuglepen til hende. Den må hun ikke bruge. Ned i tasken og kigge, og jeg kunne kigge med, for jeg blev stående. Og så kunne jeg se, den lignede andre dametasker. Der var 50.000 ting deri. Og det var der også i dronningen, og hun ledte. Og det raslede, og det bragede, og til sidst så kom den op. Det var så sådan en big der til 1,5 kroner. Men så skrev hun sådan en halv linje hen. Men så lige ved siden af, der stod der en stor kurv med cellofan og mange af vores varer, som dronningen skulle have. Så stivnede hun og gik stå, kiggede og tog sig i det og skulle så skrive videre, men kunne ikke. Og så kigger over igen. Så er jeg nødt til at sige, jamen det er jo netop en gave, vi har forberedt, som vi gerne vil overrække dronningen. Og der er både til dronningen og til børnebørnene. Så tabte hun kuglepennen og begyndte at kigge over i cellofanen. Det kunne hun simpelthen ikke lade være med. Og det synes jeg, det var så sødt. Ej, prøv at høre, det er jo virkelig... Altså, så man kan næsten sige i kongelig hofleverandør. Den titel
kan man ikke bare sådan påtage sig? Nej, det ved jeg godt, men her men kan det vi var vi den dag. Ja. Ja, det var vi. Ja. Og vi har nogle dejlige billeder derfra, hvordan vores fine ko bliver båret ud i krone 1. Ja, prøv at høre. Ja. Ej, det har været en god dag. Ja, men det var en mægtig dag, og vi havde stor glæde af det, og Margit og jeg var på rundrejse i Australien i ugerne op til. Og der var det jo dejligt at kunne fortælle om det, fordi alle i Australien ved den historien der med Mary, der kommer og bliver kronprinsesse. Og det er simpelthen, vi er så reale op hos os. Og det gælder både mor, og det gælder sønnerne og svigerdøtrene. Det kan jeg godt forstå. Ja. Flemming, I udvikler jo hele tiden nye produkter. Ja. Og jeg ved jo, at I får meget kyndig vejledning af stylist og make-up-artist Søren Hedegaard. Ja. Og jeg synes, vi skal se ham her på scenen. Skal vi ikke det? Søren Hedegaard, mine damer og herrer. Goddag, Flemming. Sid ned, Søren. Hej, Cecilie. Tak. Det var dejligt. Det var dejligt. Vi sidder godt heroppe. Ja, det gør vi. Søren, hvordan bruger du Beauté Pacifique i din dagligdag med det arbejde, du har? Jamen, det lyder jo meget teknisk, dit spørgsmål, men jeg har jo kendt til Beauté Pacifique i rigtig, rigtig mange år. Jeg har været i branchen i 40 år, og da jeg mødte Beauté Pacifique og Flemming for første gang, så tænkte jeg, at det her, det svinger meget godt med min mentalitet. Og Flemmings menneskesyn og Margits menneskesyn, det svinger også meget godt med mit. Så jeg valgte at gå ind i en, hvad skal vi kalde det, en sparringsting med Beauté. Det gjorde så, at vi udviklede nogle produkter sammen, og i den forbindelse fandt jeg jo så ud af, at jeg havde brug for en olie. Og der kom Flemming mig. Du kom mig til hjælp, kan man sige. Du udviklede en olie, som både var opbyggende og beskyttende og alt det her. Og som jeg blander i min foundation. Og foundation er jo et fyord, fordi det er jo noget, der dækker huden og og alt skal være så naturligt, og det skal det også være. Men make-up er nu engang make-up, og hvis man har behov for det, så er det jo et spørgsmål om, i hvilken grad og hvor meget det skal dække. Og der bruger jeg Serum Paradox til at fortynde min foundation med. Og det er det ultimative produkt. Og Søren, bare sådan her i den her lukkede kreds, så har du jo fingrene i hovedet på rigtig mange kendte kvinder. Hvem har du for eksempel smurt det der på? Jamen altså, jeg vil sige dem alle sammen. De får den alle sammen, inklusive min mand, som sidder dernede. Han får det også, og er meget glad for det. Og jeg tror, at de mennesker, jeg præsenterer for Beauté Pacifique, de er... Og det her lyder som om, det er noget, jeg får penge for, men det er det altså ikke. Men det er altså mennesker, som værdsætter Beauté Pacifiques, hvad skal man sige, deres bevæggrund for at lave det, de gør. Og jeg er selv gammel jøde og ovenikøbet fra samme egen som Flemming og Margit og resten af holdet her. Så jeg føler, at vi har noget til fælles, og jeg føler, at vi har nogle fælles mål. Og det der med at have de der værdier, som både Flemming og Margit og resten af holdet har, det tiltaler mig meget. Og det er den måde, jeg selv er på. Så jeg føler, at jeg er i gode hænder hos Flemming. Flemming, det her med at have... Altså, Søren er jo en slags ambassadør for jer, kan man sagtens sige. Hvad betyder det for jer, at han... Nu vil han ikke nævne navne, men mange... Det kan jeg da godt. Jeg kan da godt nævne en kronprinsesse, og jeg kan da også godt nævne diverse filmstjerner og rockstjerner osv. osv. Fordi der er ingen... Det er ikke hemmeligt, at det her produkt rent faktisk er... Eller de her produkter rent faktisk er produkter, som fanger an, altså som tager folk med storm. Og for mig er det vigtigt at pointere, at den filosofi, der ligger bag, jamen den har du jo arbejdet på i mange, mange år. Og det tiltaler mit gamle hjerte rigtig meget.
Jeg ved godt, du kan ikke lide, man roser dig. Nu får du altså en ordentlig spandfuld alligevel. Kan du godt høre det fra Søren? Så det, at Søren siger nogle af de her ting, også når han står med alle dem, han tager sig kærligt af, hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder jo, at det har været det hele værd, set fra Sørens stol. Og desuden er vi meget stolte af at kan påkalde os interesse fra mesteren selv. Og når jeg siger mesteren, så er det fordi, det vi er gode til, det er jo at gøre huden bedre. Men det sker jo ikke i nuet. Men Søren kan jo bygge videre på det, vi gør. Og jeg vil sige, når jeg har set Søren lægge make-up på nogle af de piger, jeg kender, så ligner de porcelænsdukker bagefter. Og de får ligesom et trylleskær over sig. Og det har vi ikke i vores firma. Det kommer Søren med. Det bliver det og nogle gange, så kan Søren sige, jamen hvis I nu bare gjorde det der i stedet for det der, så ville det være meget bedre, fordi... Ja. Og så kommer der en masse grunde, som vi jo ikke kender, og som ikke står nedskrevet nogen steder. Det kommer jo fra... Og så kan man sige, selv. at jeg bruger måske også produkterne lidt utraditionelt, fordi jeg blander og mixer og blander olien ned i foundation, sådan så jeg selv kan regulere styrken af dækkeevnen og så videre, så videre. Og jeg oplever egentlig, at når jeg bruger produkterne, så en ting er, at jeg får en bedre hud, men jeg får også et bedre resultat af mit eget arbejde, og det er for mig rigtig, rigtig vigtigt. Udover den olie, som har været sådan meget konkret samarbejde også, er der så noget nyt på tegnebrættet, hvis vi sådan bare lige kigger en lille smule ud i fremtiden? Altså noget som... Altså mig bekendt, så er vi i gang med noget læbe noget, ikke? Eller er det hemmeligt, eller hvordan er det? Jeg kan godt lide dig, men jeg ved, at jeg har i hvert fald efterspurgt et produkt til læberne. Fordi vi i Skandinavien har varierende temperaturer i vores hverdag, og læber er noget af det, som jeg sætter stor pris på at pleje. Jeg kan ikke lægge læbestift på en mund, som er sprukken eller revnet eller på anden måde mærkelig. Så derfor så håber jeg, og jeg ved, der har været et læbeprodukt engang, og jeg har ligesom opmuntret til, at der skulle komme et læbeprodukt. Du siger ikke noget, Flemming. Altså, kommer der til at ske noget på den front? Kan vi sige noget om det? Er det hemmeligt? Jamen, jeg kan sige det om det, at nu har vi jo glædet os over at høre Uffe Gede tale pænt. Og det han siger om lige akkurat dette, er nøjagtigt det samme, som Søren siger. Så har du ikke sagt for meget, Flemming, vel? Nej, vel? Nej, det passer jeg jo på med, fordi folk bliver så skuffede, når det så ikke er der i morgen. Ja. Men måske, jeg fornemmer, lidt på den lange bane vil vi måske se noget, der omhandler underansigtet meget specifikt. Så har vi ikke sagt for meget. Ja, det er rigtig godt. Det Søren, vil vi gerne. Tusind tak. Jamen selv tak. Det var dejligt. Det får når du går ned. Giv Søren en stor hånd. Flemming, jeg har et sidste spørgsmål til dig. Okay. Nu spurgte jeg så, nu kom vi ind omkring underansigtet og fremtiden for det. Men hvis vi sådan kigger på hele firmaet, hvad ser du der? Hvad er fremtidsplanerne? Jamen, fremtidsplanerne er jo lagt, fordi det er så heldigt, at 2 af vores børn har vist sig at have både lyst og evner til at drive det videre, og i virkeligheden udvikle det til større højder, end det markedet, jeg har nået, hvortil vi er kommet i dag. Og Amalie, som I jo alle sammen har set her i dag, hun er jo den, der overtager min del, og Christian, som også er her stadig i lokalet, overtager den anden del. Og vi har den enorme glæde, at det, vi har skabt, det bliver bevaret og bliver, hvor det er. Hvor vi har jo tit sukket over, at gode danske virksomheder bliver købt op og i virkeligheden skilt ad og flyttet til Langbordistan. Og det er så trist, når det sker. Det sker ikke for os. Vi er, hvor vi er, og der bliver vi og bygger videre med fuld kraft. Så i virkeligheden kan man sige ja. Ja.
Så det er jo i virkeligheden et meget smukt sted at slutte, fordi det begyndte med, som Margit fortalte, at jeres søde børn stod og rørte i cremesuppen sammen med jer for mange år siden, og nu er det faktisk dem, der skal føre det videre. Ja. Og det søde ved det er jo, at det bliver bevaret. Fordi vi kunne jo sikkert også have solgt virksomheden, og hvad så? Det er ikke den samme indre varme, som at det her det er noget, som består og er til glæde for nogen, og det er det også i morgen. Ja. Tillykke Ja, selv tak. med 20-års jubilæet til dig og til Margit og til jer alle sammen. Tak. Og det er jo sådan med de her produkter, at der, hvor de gør allermest gavn, det er jo i hovedet på folk. Og nogen skal jo smøre dem i hovedet på folk. Og derfor så vil jeg gerne nu præsentere jer for en kvinde, der virkelig har hands-on, kan man godt sige. Hun er kosmetolog. Vi ikke give en kæmpe stor hånd til Jane Ylding. Hun kommer her. God aften. God aften, Jane. Nu hedder jeg Jane Bibi. Bibi. Jane Bibi. Dag. Dag. Når vi taler skønhed, når vi taler beauty, så er det rigtigt. Så skal man have en sådan, så skal du simpelthen ned i substansen af det. Ja. Det er du simpelthen nødt til. Og nu har jeg været ved Botansphan 6. Det er godt og vel rundt regnet slag på tasken en 20 års tid, og har simpelthen haft nælderen i samtlige produkter. Når vi taler skønhed, når vi taler beauty, så taler vi også scanning. Det gør vi, og det er det, der gør Botansphan 6 helt særlig på det danske marked. Det er netop scanningen. Du kan gå ind og se rigtig mange ting. Du kan se, om folk de er kælige. Nej, nu kan jeg sige nej, fordi det der tit af tilfælde, det er, vi tager altid hånd om den feminine del af befolkningen, og det synes jeg faktisk er forkert. Vi bør gå ind og støtte op om de mange mænd, som er ufattelig kælige, som har en virkelig kælig ansigtshud. Altså virkelig kælig ansigtshud, og virkelig kælig udstråling. Og der vil jeg prøver lige at scanne rundt. Er der nogen, der har lyst til at komme op og lige prøve her? Det var det ikke, nej. Så er vi nok nødt til lige at tage fat i dig, ikke? Og så vil jeg sige, hvorfor ligger den der? Det var for, at Søren ikke skulle komme galt afsted med. Nå, ja, den er god med dig. Nej, nu flytter jeg lige lidt på det her halløj her. Nej, så vil jeg sige, nu har du faktisk også en meget kælig ansigtshud. Virkelig tør og skældet. Okay. Dårlig udstråling. Jeg tager lige den her frem. Bare lige for at sige tillykke med det. Nej, når vi taler produkter, så taler vi jo, når man har så kraftig hår som dig, din høje alder taget i betragtning, så er vi nødt til lige at gå ind og lægge sådan en der på. Ved du hvad, nu vil jeg også lige... Har du godt? Hey, nogenlunde. Det er godt, ven. Du skal ikke være bange. Nej. Du er i gode hænder, ikke? Og vi kan snakke om den bagefter, hvis der er noget. Nej, så har jeg produkterne. Og nu vil jeg lige skynde mig at sige, før vi går i gang med at scanne. Nu har jeg ikke alene været her i godt og vel 20 år, men jeg har en nebengeschæft, og jeg er faktisk også clairvoyant. Ja, og kører noget, nomologi. Så inden jeg overhovedet sætter scanneren på, så her du Bent. Okay. Ikke? Alright. Eller Bente. Hvad her du? Jeg tager Bent. Bent? Ja. Ja, hvis ikke du her da, så skulle du tage at gøre det, fordi, ved du hvad, jeg kan se, at du har dårlig økonomi, og det vil hjælpe dig virkelig, hvis du skifter navn til Bent eller Bente. Det var bare lige sådan et godt råd, ikke? Se, vi taler forskellige produkter her i aften. Når vi taler hud, så er huden jo delt op, og det ved jeg, I også ved herude. Den er jo delt op af forskellige lag, ikke?
Øverst, der har du den hårde hud. Så har du lagerhuden. Så har du forhuden. Så har du mellemkødet. Og så har du så underhuden. Og nu vil jeg så lige... det bliver nok lige lidt for voldsomt. Men altså nu den her, der giver vi en lige gas med. Se, nu prøver vi lige at sætte på her. Med den her. Og der kører vi jo en gel på. Simpelthen, vi kører en gel på. Og den gel, det er bare godt med gel i fjeset. Ikke? For lige at se, hvad der gemmer sig dernede. Og der kører vi forehead, vi kører throat, vi kører chin-parti, vi kører nose. Sådan der. Og så sætter jeg den lige på her. Jeg skal jo lige lidt på her. Så kigger vi lige. Hvis du lige kigger over på skærmen. Jeg ved ikke. Og den, der går i stykker. Jeg tror, og der har vi et. Jeg ved ikke, hvad det er, der gemmer sig. Du er helt tom jo indeni, ven. Ja, det kan jeg se. Hvad? Ja, det er ikke godt. Hvad er det for nogle kræ der? Hvad? Jeg kender dem ikke. Hvad, ven? Kan det passe? Starteren med U, er det noget med Ulla eller sådan noget? Ja, jeg kan godt se, Er det Ulla? Ja, Er du glad ved dyr? Det er en Ulla-hund, ja. Hvad? Ja, det er dejligt. Det er brandgodt. Ja, det er. Det er. Men ved du hvad, jeg kan se, det står skidt til. Og hvis jeg var dig, ikke også, så ja, fil af himmel, godt nok se at få skrobbet. Så det tror jeg, altså jeg vil anbefale dig, at du går ind, vi laver noget skrub på dig, med noget hampensk. Bare sådan lidt kraftig hampensk, ikke også? For lige at skrubbe alle de døde hudceller væk, ikke også? Tror du ikke, det vil hjælpe? Jamen, det Og så kan godt kører være. vi lige Try-Me her, den her. Try-Me. Hov. Ja, ja. Vil du lige have en go der? Sådan. Fy for helvede. Og der kører vi så igen throat, chin, nose, forehead, foreskin. Sådan der. Hvorfor skal det kun være forbeholdt kvinder den dag i dag? Hvad? Jeg synes, I skal lave en mandeserie. Ja, det har vi jo lige gjort. Har I det? Ja. Jamen, der kan jeg bare se. Akkurat. Skal vi ikke give det en hånd, så? Med det mandeserie der. Og jeg synes, du skal beholde den på. Okay. Ikke også? Og tillykke med det. Tak skal du have. Så, og hvad hedder det? Jeg er lige herude, hvis der er nogen, der har lyst til lige at få en omgang. Så kan vi lige klare den der med handsken bagefter, ikke også? Kan I have et pæn? Tak. Farvel. Du er dejlig. Tak for det. Lad os gå med hende, Flemming. Ha' et pæn. Måske, du må godt tage den der af, Flemming. Tak. Gik Flemming en kæmpe stor hånd. Jeg vil bare sige tusind tak for i aften. Det har været en fornøjelse at være her. Fortsat